Nå, så tror jeg, at jeg går på, eller vi starter. Vores vært, Gordon, er på syg, så jeg som sidder med booking af digterne og den slags, prøver lige at overtage her, selvom jeg slet ikke kan nå sangeholdene. Og Gordon, Jing, som ligger hjemme med feber og har gjort det længe, åbenbart, 2-3 uger. Men det er den 32. gang, i hvert fald i dag, vi åbner i staden op. Før i tiden har det været Poesi på staden, Christiania, og der har jeg sådan holdt det derude sammen med Gordon i 2,5 års tid. Hvor vi så blev enige om, for nogle af vores venner fik det her kunstforening, hvor de blandt andet udstillede, som I kan se på væggene, og så videre. Flyttede det her tilbage, ligesom i gamle dage, Poetiske Bureau, som en af vores oplæsere udgivet hos, to oplæsere, og lave sådan nogle aftener, hvor man sådan meget intim kommer hinanden ved, og der kommer sådan jokes og sådan tidbemærkninger. Men jeg vil ikke trætte jer, den første oplæser er sådan en ung fyr, jeg første gang hørte det hernede, tror jeg, på vores åbne scene, som jeg synes, han var meget frisk. Jeg har set på hans Facebook-side, han godt kan lide kvinder eller et eller andet i den retning. Men så velkommen. Værsgo. Tak skal du have. Yes, mit navn er Levi, som sagt, og jeg vil læse op af den kommende samling. Og så har han sin egen hest at spille på. Til højde for, at mine tanker kravler uden på tøjet. Til højde for, at ingenting kan leve længe, når det er skrevet i nutid. Til højde for, at mælkebøtter kan kravle ud af vinteren. Til højde for, at jeg holder mig bedst indendørs. Til højde for, at dine vægge giver genklang. Til højde for, at årstiden har sin egen heste at spille på. Til højde. Til højde for, at dagdrømmen drukner i dagligdagen. At ungdommen skifter ham. Til højde for, at dyrelivet kravler i sprækkerne. For også ind i dine. Til højde for, at børneværelser brister ind i de næste par dage. Til højde, hvor dansen skal danses, og ulven skal skydes. Vi tog ud af byen sammen. Ud til de grå højhuse, der danser, når vinden vender sig. Ud hvor drengedrømme tager sine mål imod, hvor knallerkarener kredser om blokkene i de tunge timer. Og uskyldigheden skydes ud gennem sprækkerne på børneværelser her på Vestegnen, har solstrålerne mistet sin mødom til masserne. Og fundet vej ind over hækkene. Og din mascara løber sort på rødmalede kinder her til morgen, og naturen skærer ansigtet den måde, ud af grænser på. Sådan ligger landskabet, og byder sig. Og vi har budt den mere end kan bære. Lige nu mangler jeg intet, og stillheden siger mig en hel del. Den skyder skarp gennem tunnelerne, og spreder ben for enhver, der tilgynder ordet, imens støjen viser tænder. Og industrien puster røg ud af næsebordet, og giver himlen en helt ny fortælling. Evigheden virker så søvnig, når Milton skriver, at verden er venter, og nuet virker så levende, når øjeblik som disse puster ud. Så længe mine tanker kan enes, og hovedet stadig sidder, hvor halsen ender, kan verden gå af helvede til. Og fattigdommen tæser som den vil, så længe jeg kan mække og grine i verden, går på kant med hinanden. Og uværet står betært uden for mit vindue. Så længe det ikke falder ind i mig, naturen kan gøre, hvad den vil, og gøre sig til, så meget den ønsker. Så længe tiden ikke triller væk af årene, og holder sig ind og ud af lykken, og årsiden render hovedene af sig. Så længe de en dag rendes af. Og så længe hjertet slukker alt andet, slår sig løs i forrådnelse. Så længe universet spidser albuer, og spraglede stjerneskud meget mere end en engangsknald. Så længe solen stadig stiger op i øst, må alt andet gerne glide væk i vest. Så jeg skrev et lille digt til min gamle mormor, der lyder sådan her. Årstiden er smået ærmerne op. De er kommet for at blive, siger de. Det samme er jeg. Og døden er som et ben, der sover. Langsomt vågner op for at tage de første skridt, og ud fra 1917 har min mor fået. For sin far. Og en dag skal det gives videre til min mor. Sådan vil døden give historien videre om et ord, der tækker. Og tækker.
og tjekker. Ud og ser flere sommeren i fleste og ser længe efter om vinteren. Det samme har min mormor, hun siger, hun ikke kan mere. Jeg siger, hun ikke skal mere. Ud og tjekker nok stadig. Den dag, jeg går mere under. Ind under bordet. Og jeg håber, at jeg gør det. Gør verden så tilløb til at gøre det samme. Jeg håber, undergrunden får lov at komme ovenpå. Skriften spiger lidt og dækkende en dag. Får lov at være udelånt. Før uret stopper med at tjekke. Oksbjerget står stakkeren og skuler ude i Ejby. Det buler op bag de flade linjer, landet er lagt på. Og ligger sviner som en gammel stykke skrald. Vinden sender ned gennem strøget. Og jeg savner at se noget gro. Og da jeg var 13, var et par bare bryster alt, der skulle til for at få farve på kinderne. Og kønnet til at banke i bukserne med en dag, ligger Oksbjerget afklædt her på Vestegnen. Som en par nøgne plastikpatter, der ikke får nogen som helst til at hive efter vejret. Vinteren ræser sig frem i landskabet som en arig hund. Og himmelgardinerne er trukket for, at skyerne er ikke til at skyde igennem, og fuck, hvor ligger sommeren langt ude bag danske grænser. Og solen har gemt sig i kolde kældre, som en narkoman, der i roman stikker hul i armen og får sit daglige fix. Og endte nyt spiger op af sneen. Ingen krop kan varme sig selv. Efterårets fugletræk er begyndt i den her sorte klæder på himlen. Og snart breder den skandinaviske sangfugl sig ud over syden. Hvis bare den rytmik vil trække med ud af byen. Ud hvor bølgerne hiver sandet med sig, og solen trækker trusserne af bølgerne. Underlivet blotter sig. Og i sandhed skaber noget. Jeg elsker stationsparken med S-togene, der ser ud til at rødme hele vejen ned ad byen. De brune overgroede jernbanespor to, der ikke bliver brugt mere. Og krybe sammen ned i fodenden af stationens sengekant. Jeg elsker det gamle krammerhus, der nu er lejet ud til Loyal. Det dufter så skarpt på parfume, hver gang man går forbi. Og kontorerne er små øjne, der lyser. Og en fie i min barndom er gået tabt i den bygning. Og nu dufter minderne af skrigende produkter. Jeg elsker siden 9-pigen, for når hun blotter sig, er hun det tætteste. Jeg kommer på en kæreste. Og på Vestegnen kalder vi det for netdating. Jeg elsker Vestegnen. Så tager vi den sidste her. Det er om et mirakel, der skete i Brøndby på et tidspunkt. Det lyder sådan her. Når det er sagt inde i fjernsynet, gælder det siger godmorgen verden og vækker Danmark. Når det er sagt inde i årsiden for øjne af børneværelser stadig bare en jazzet rytme, der giver rum til at drømme. Og jeg oplevede engang et mirakel i Brøndby. Det var dengang toget kom til tiden. Og der var en særlig stemning i S-toget. Så må vi jo også sammen op og opleve noget paradisisk. Det må have været, før Eva spiste af æblet. Og vi nåede til Rødovre, uden højhusen fik højt skræk. Og faldt som en anden drukkenbold på en vintermorgen. Og vi nåede til Valby, inden dagtimen havde danset sin sidste dans på vores kolde kinder. Og stillesonen var elastikspringende og talende. Og samtalerne zigzaggede som en ekstrem sport, ingen af os havde dyrket før. Togpersonale. Jeg taler stadig om den dag, vi nåede København K, før den hjemløse nåede at føle sig hjemme. Øllen drukket og samlet op og skrættet, vi nåede til Nørreport, før Danmarks historie blev gravet op. Og byen gravet ned som en tidslomme, da en dag skal hives op på ny og forstås. Og det er vi for en fossil af ord, der engang var blevet sagt. Vi glemte at stige af. S-toget var som en varm stue hos min morfar. Med malerier på væggene og en glohed kamin, der sender varme helt ud i køkkenet. Stemme i højtaleren blev hurtigt og hjemlig. Og dame ved siden af mig, ikke hvilken som helst dame hun er. Dame ved siden af mig. Og tanken om at tage endnu en togtur. Endnu en samtale. Ender på Østerport station. Det var alt, hvad jeg havde med i dag. Tak skal jeg. Ja. Det var det der flow, jeg godt kunne lide. Nu ved jeg ikke, hvad Gordon ville have sagt, hvis han ville sikkert komme ind på et eller andet med skolereformerne og gymnasieforholdene og sådan noget. Lærerne, der ikke skal forberede sig så meget åbenbart og blive dummere og individuelt og sådan den slags. Men næste oplæser, Carl Emil Heiberg, det lyder som sådan et eller andet digter fra 1873. Men det er det ikke.
Det er en fyr, som jeg har hørt meget om, og jeg hørte ham om at læse op ned i det poetiske grupper, han udgav i december 2012. Hans første digtsamling, og han er jo uddannet i 2005 fra forfatterskolen. Øksen ligger ved træets fod. Er det ikke sådan? Og den vil vi meget gerne høre om. Men han laver så meget andet også. Han laver covers til bøger, han laver metalskulpturer og så meget andet, som man kan snakke med ham om, når han har læst op. Værsgo. Tak for den fine præsentation. Det siger vist det, det skal sige. Jeg læser op fra den her bog. Johnny står foran sit vindue. Han holder øje med vejret. Knipper øjnene sammen og spejder mod vest. Johnny føler sig en lille smule som Paul Newman. Paul Newman er død. Mor, jeg ringer ikke. Jeg kan ikke ringe. Jeg kan ikke stå der og vente. Jeg ved ikke, hvor lang tid der kan gå. Og hvis der ikke er nogen i den anden ende, så står man der midt i al intetheden. Ekstra alene. Og hvad hvis der er nogen lige pludselig? Og måske har jeg glemt, hvorfor det var, jeg ringede. Måske var der slet ikke en god grund. Men det forventes, at man siger noget. Det forventes altid, at man siger noget. Hvad skal man sige? Hvad skal jeg sige? Johnny sidder i sin lejlighed og kigger hen på bygningen overfor. Formiddagssolen knaller ind i de sorte vinduesruder. Den kommer fra et sted langt bag Johnny, og han føler sig udenfor, fordi han ikke kan se ind. Af og til spejles en utroligt hvid sky, og han husker morens glassmykker. Han prøver at forestille sig, hvordan luften i 10.000 meters højde smager. Han sidder i sin stol, og der er aske på tallerkenerne og på flaskernes mundinger. Jeg er ikke stærk. Jeg passer ikke ordentligt på mig selv. Jeg tror, jeg bliver syg. Mine skuldre hænger, og min ryg er sammensunket. I går var jeg lige ved at græde. Jeg har ikke nogen kæreste, men det er ikke derfor, jeg er ensom. Der er et sted inde i mig, hvor der ikke er plads til nogen. Og det gør ondt, mor. Så sidder Johnny og ser ind i væggen. Han forestiller sig sit liv som et punkt. Det gør det mere enkelt. Ingen fortid, ingen fremtid, bare et punkt. Løgnen og hans selvmedlidenhed gør det trist og patetisk. Det patetiske gør følelsen sand og endnu mere trist. Det sker, at Johnny græder for sig selv. Mor, hvad stiller man op uden en fremtid? Det hængte menneske hænger med hovedet på skrå, som om det har ondt af os, og som om det forstår. Han skriver digtet til sin mor. Mor, jeg er fortvivlet. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen, og hvordan. Jeg vil gerne tale om problemet med den dårlige formulering. Det sande i det. Jeg har skrevet et digt. Det handler om desperation. Om desperation, mor. Der er ingen, der med sikkerhed ved, hvor livet kommer fra. Mor, ingen ved det. Og jeg tror heller ikke, Gud ser alt. For eksempel, når nogen kommer ud for et uheld eller sygdom. Jordskælv og krig. Jeg tror, det er derfor, man langsomt kan forsvinde. Og alligevel, mor, på trods af det, sidder jeg stadig her. Røgen bølger over lyset. Johnny drikker et glas vand. Han kan høre vinden
og små lyde fra næsen, der piber, når han trækker vejret ind. Mor, det går ikke så godt for mig. Jeg har pillet hul i armlænet på min lænestol. Og nu ligger der lidt kapok der ved min højre fod. Som havde det været en tanke, mor. Jeg betragter, uden det giver mening. Men alligevel betragter. Johnny overvejer selvmord. Han ved ikke, hvad han skal stille op. Johnny overvejer brandrøveri, attentat og terrorangreb mod kommunen, at sprænge sig selv i luften, se rådhuset brænde og drikke sig ihjel på en trappesten, det er svært. Alting er mere end svært. Og nogle gange ved han ikke, hvordan han skal klare den. For selv afmagten skylder han sit liv. Jeg hader mig selv. I dag hader jeg mig selv. Mor, man må ikke have nogen, men i dag. Og jeg ved, hvordan du ser ud, når du græder. Så ligner du Judy Garland. Du lærte mig at savne far. Men når jeg er ked af det, er jeg i det mindste tryg. Johnny overvejer at skrive sit testamente, men han tør ikke. Der er noget skæbnesvangret over det som en definitiv accept. Han er bange for at afgive kontrol. Han vil gerne have styr på sin begravelse, men han kan heller ikke holde ud, at han en dag skal dø. Johnny kommer ingen vegne, og salmerne er et problem. Jeg tror, jeg har spildt mit liv. Jeg kan ikke huske, at jeg har været noget ordentligt for nogen. Og derfor ved ingen måske nu på dette tidspunkt, at jeg sidder her, mor, og nærmest venter, at himlen falder ned. Også spørgsmålet omkring organdonation holder Johnny vågen om natten. Han ser sig selv ligge på ryggen, nøgen på et bord af stål, og han mærker rummets kulde, knivene og instrumenterne, hvormed de udtager hans hjerte. Mor, min død kan betyde liv for et andet menneske. At jeg kunne give nogen et liv, det er så smukke ting. Og ikke til at tænke på min død. At forholde sig til ting som hornhinder og hjernedødskriteriet, jeg ved jo ikke. Det er på en måde afskyeligt, at der selv efter døden skal være noget helligt over forbindelsen til min egen krop. Den krop, mor, som føles som min, men ikke som mig. Tak. Tusind tak, inden vi fortsætter med prosa. Og vi går videre til Daniel Bøjsen Petersen med hans roman, forudsat at du har lyst til at fortsætte. Der er to adder i at fortsætte, at du har lyst til at fortsætte. Men vi glæder os. Værsgo. Hey! Ramlende fornemmelser. Den ene begyndelse forudsætter den anden slutning. Slutningen. Pludselig at føle sig fremmed i byen, hvor man lever. Føle sig fremmed for sig selv. Det er ikke som at blive født på ny, men som at dø ung. Ikke som hvide, blege fødder, der skal til at gå, men som skal til at gå deres sidste skridt. Det er den sværeste af alle begyndelser, men det begynder her. Hvorfor ringer du, mester? Lyder det fra en stemme i telefonen. Et kort øjeblik leger stillheden brode over rummet mellem os. Mit liv er gået i stykker, hvis du forstår, hvad jeg mener med det. Selvfølgelig forstår du det, men jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvad der skete. Nu går jeg rundt i skoven, men jeg kan ikke finde rundt, selvom jeg normalt kender den ud af ind. Der mangler noget. Der mangler stier. Jeg er overrasket over mit lyriske overskud, men forbavset over mine slidende tårer, der blænder mig. Jeg er gået fra hinanden. Hun er gået fra mig. Stilhed. Tung stilhed. Små gisp fra den anden side.
Jeg havde det på fornemmelsen, lyder det så, nærmest koldt konstaterende. Det havde jeg ikke, men jeg forstår, hvad du mener. Det er vel ikke normalt at flytte fra hinanden, hvis man elsker hinanden. Jeg stopper virkelig det, jeg vil sige. Jeg mister modet. Jeg mister ånden for en kort stund. Jeg bryder sammen og sætter mig ned. Lidt efter fornemmer jeg, at Milo vil sige noget. I første omgang udebliver lyden, men så kommer den. Du snakker ikke om hende på samme måde mere. Så jeg fornemmede, at der måske var noget galt, men det virkede bare ikke sådan, når jeg så jer. Jeg er med min familie i dag, skal jeg komme forbi. Du lyder ikke okay. Jeg er væk, ødelagt, men du behøver ikke ændre dine planer for min skyld, selvom jeg ikke kan være alene lige nu. Så fik jeg ret i sidste ende. Det var ikke, hvis hun forlod mig, men når hun gjorde. Jeg vidste desværre også, at jeg aldrig ville blive klar, når dette når kom, og nu er det kommet. Jeg tænker, at min tale udstråler en vis form for overskud, og håber, at Milo tror på det, så han ikke skal bekymre sig om, hvordan jeg faktisk har det. Mine øjne brænder, men jeg kan ikke se væk. Ilden er på min nethinde. Jeg forklarer ham, at jeg ikke kan snakke mere nu, men at han kan skrive, hvis han har tænkt sig at komme til Aarhus i løbet af dagen. Nu er jeg planløs, uden et rigtigt sted at tage hen. Jeg vandrer lidt rundt i rigsskoven igen, kan ikke klare synet af andre mennesker. De vandrer rundt i deres kasser, for hvis du kun kender kassen, er du lykkelig. Det er det, du kender, det er det, du holder af, det er der, du har hjemme. Jeg føler ingenting, så jeg tager hjem. På cykelturen kigger jeg ned for at undgå blikke, for at undgå at sætte et aftryk og ødelægge andres liv. Min seng er min ven. Den venter på mig. Heldigvis er der ingen hjemme, så jeg kan gå ubemærket for en tid endnu. Jeg kigger rundt, men mærker ikke noget. Prøver at lægge planer for, hvordan jeg skal overleve. Jeg slukker for mit lys og tænder ikke igen, for jeg har en plan. Der vokser noget nyt i mig. Det er ikke noget, jeg har kendt før. Det er døden. Det er mørket. En følelse af det, jeg før kaldte mig selv, må vige, for at der kan blive plads til noget, som aldrig skulle have været en del af mig. Jeg kender ikke den mand, der præsenterer sig for mig i spejlet. Han er langt fra den person, der vågnede i morges. Jeg håber ikke, at det er ham, der møder mig i morgen. Der rumsterer lyde i huset, hvilket fjerner mit blik for en stund. Jeg går ud, men har ikke lyst til at fortælle noget, og derfor vælger jeg at skjule det, holde det for mig selv. Jeg er bange for, at det vil sprede sig som en sygdom blandt mine venner. Og derfor vælger jeg at påtage mig det hele selv. Kun de nærmeste vil regne det ud. Resten skal holdes i illusionen, så længe jeg ikke lader mig selv falde i den. Jeg går udenfor med en plan, kun jeg kender. Jeg føler mig fortrøstningsfuld og utrøstelig på samme tid. Den første dag i det nye liv er lige begyndt. Men jeg føler mig som et barn, et brændt barn, der ikke kan lade være med at føle de gamle farmer blusse op på nye måder, og som ikke kan håndtere de nye og deres utilregnelighed. Men det hele vil blive bedre, eller vil det? Lige nu er jeg ligeglad. Jeg tager fat i min lommelærke og tømmer den, fordi jeg ved, at der ikke er langt til den næste butik. Det er den eneste måde, jeg kan leve på lige nu. Så længe jeg ikke kan se mig selv, kan jeg ikke hade, kan jeg ikke foragte, kan jeg ikke fornægte, kan jeg kun leve. Det vigtigste er at finde et sted, hvor jeg ikke gør for meget væsen ud af mig selv, hvor de ikke kender mig. Men også sådan, at de ikke har lyst til at kende mig. Kun sådan kan jeg komme ubemærket og gå ubemærket. Det er på tide, at jeg rejser mig og går ud i aftenen. Der sker altid noget. Hvis ikke kan jeg være katalysatoren, der sætter gang i det hele, men kan jeg samtidig være endestationen. Det er kun de hjemløse, der sidder tilbage. Nogle af dem er på vej, sådan en er jeg. Jeg tager imod en smøg og snakker lidt på må og få, inden jeg går i stå og nu rimer selv mine tanker. Jeg kommer frem til hovedkvarteret, hvor jeg nu vil være indlogeret. Nu må det stoppe. Her kan jeg gå ubemærket hen, uset, fri for, at jeg skal tage stilling til noget, at gå fra sikkerhed til at være alene og hastigt videre til ensomhed. Jeg skynder mig op i baren, hvor jeg bliver præsenteret for en øl, tager den med mig og stiler mod hjørnet og vinder det. Jeg kan ikke begribe, hvor let det er at forsvinde ud af verden, hvis man virkelig vil det, og jeg vil. Jeg har trukket mig tilbage fra livet som ganske ung. Nu kan jeg kun se ud og håbe på, at det ikke er for altid. Det oser af liv herinde, levende, elskende, dansende, syngende og livsnydende, men den største af dem alle sidder fanget i et hjørne. Det er i henkastningen af en bemærkning, det er i bevægelserne, der udfolder sig på et splitsekund. Lyden af drømmen, det er drømmen og håbet om ikke at skulle tage alene hjem fra det sted, hvor man ankom alene. Men jeg kom alene, og jeg går hjem ene. Det har jeg allerede konstateret, og det holder jeg fast ved, selvom mine tanker vandrer og vandrer mod hende, så
hende, dernæst hende, og til sidst hende. Og mit blik vil ikke stoppe. Jeg vil gerne have det for mig selv, men blikket lytter ikke. Alkoholen har gjort sin virkning, har frarøvet mig mine hæmninger. Jeg smiler og rejser mig op. Men først skal jeg på toilettet, dernæst skal jeg i baren. Du står på et tilfældigt toilet, mens du mærker den sidste rest af menneske forsvinde ud af dig. Lige nu drikker jeg ikke for at være lykkelig, men for at styrke min ulykkelighed, tænker jeg, mens jeg er på vej mod baren igen. Udadtil smiler jeg, og folk smiler tilbage til mig. Jeg har ikke lyst til at kende en eneste af dem, men jeg har heller ikke lyst til at være en lukket kasse. Derfor siger jeg ikke nej, da vi er konfronteret ved baren. Mine tanker er slået i en fortællende form, uden at jeg ved hvorfor. Jeg hører ikke, hvad hun siger, men overbeviser hende om, at jeg er tiltrækkende menneske. Altså, at jeg er et menneske. Og det lader til at virke. Hun spørger, om jeg har lyst til en smøg. Jeg takker ja, selvom jeg hader røg, men lige nu hader jeg mig selv mere. Derfor, røg er godt. Der går ikke længe, før jeg indser, at hun er interesseret, men hendes tidspunkt er ikke velvalgt. Der er ingen chance for, at hun kan få mig, og hun kan mærke, hvem jeg er. Jeg foragter mig selv og det liv, jeg lever, men jeg lever det. Jeg gør det selv, og jeg er klar over det. Det har aldrig været mit problem at erkende mine problemer, men der er langt fra erkendelse til at kunne tøjle dem. Lige nu lader jeg dem tøjle mig, eller håber jeg, at det er sådan. Er det i virkeligheden bare en undskyldning? Da hun går, ser jeg ikke andet for, end at trække ud af mit antræk og ind i et nyt. Forsvinde herfra og tage videre ud i det ukendte, men dog så kendte. Mørket har lagt sig udenfor, og rådhuset lader ikke noget tilbage til tolken. Alt er oplyst. Der er noget nyt undervejs på toppen af Ares. Men jeg ved allerede nu, at det sikkert ikke vækker nogen følelse i mig, så jeg går videre. Men alligevel kommer jeg til at spille et sekund på at kigge. Jeg undgår stadig de forskellige ansigter, selvom jeg kan høre deres lyde, deres glæde. Jeg vil ikke trykke dem, som de trykker mig. Da jeg kigger op, ser jeg, at jeg står lige udenfor med en smøg, der brænder i mine lunger, men jeg kan ikke finde min cykel. Den har jeg sikkert glemt derhjemme. Fornuftigt, tænker jeg, og tager de få trappetrin op til gadeplanet, hvor virkeligheden holder til. Men eftersom jeg falder op ad trappen, så mener virkeligheden måske ikke, at jeg er velkommen. Sådan føles det nu ikke, men hvordan føles det så? Det føles som ordsalat. Men smerten på knæet føles behagelig, og jeg er næsten menneskelig, næsten edruelig, næsten imødekommende. Jeg finder en bænk. Jeg finder mig til rette på bænken. Desværre når mine tanker mig, morgenen når mig, i morges, hvor vi vågnede sammen, mens jeg stadig var i et stykke, mens ingenting kunne være bedre, hvor du vendte om, så dit ansigt svagt berørte mit, og hvor jeg igen ikke kunne være mere lykkelig, hvor jeg ikke kunne være mere en kliché, men en lykkelig kliché. Nu er jeg kun virkelighedens skygge, den dårlige halvbror, som den så gerne vil af med. Desværre kan jeg ikke slippe dig, end ikke hade dig. Jeg håber, at månen kigger på mig, for kun den kan skrive mit liv. Ingen, der søger at finde mening i mine ord, har mening i deres egne. Pludselig står mine læber i flammer. De hungrer efter dit sidste kys, efter hendes sidste kys. Nej, dine. Jeg er forvirret. Vågner. Men ikke der, hvor jeg troede. Da jeg kommer til mig selv, rejser jeg mig uden at sige noget. Går ud af døren og lukker den efter mig. Ude på gaden sætter jeg i løb. Jeg tager bevidst nogle omveje, så jeg er helt sikker, inden jeg vælger at tage vejen hjem. Jeg må tænke. Jeg må forstå, hvad der er sket. Men jeg kan ikke forstå noget, og vælter pludselig over en tom flaske. Ingen hjælper mig op. Jeg overgår heller ikke menneskelig kontakt lige nu. Måske fortjener jeg at ligge her lidt. Efter lidt tid, uden tanker, rejser jeg mig op. Der er ingen vej, kun vejen hjem. Inden længe kommer jeg til min seng. Men det virker ikke som mit hjem. Jeg lever i huset, hvor ingen bor. Men er jeg denne ingen? Tak. Fantastisk monologisk roman, debutroman, vi Gordon har sagt, eller sådan noget lignende. Jeg vil ikke sige mere om den endnu. Men jeg synes, det er meget velskrevet af debutromaner er, og lugtede lidt af essays og sådan-agtigt, men det var rigtig godt. Tak for det. Men skal vi holde en 10 minutters pause, inden vi fortsætter? Eller skal vi fortsætte? Vi holder pause. Jeg har ikke lige det, så jeg har ikke lige det. Jeg tror, at jeg har ikke lige det. Jeg har ikke lige det.